Hej YouTube, Beauty Gaming her. Hej YouTube! Med det er mig. Det her det bliver ikke en Minecraft episode eller Let's Play. Den er nemlig speciel. Nu kæft med det der så. Jeg gider ikke se på det. Nå, men i dag vil vi bare lige snakke om kanalinfoen her. Eller vores kanal, eller min kanal. Vores Søren, han vil gerne være med. Så det får han lov til. Nå, men jeg har jo lavet... Hvorfor siger vi hele tiden? Jamen, jeg har lavet en ny kanal. Jeg har haft en kanal, der hedder Matchmuse. Hvis dem, der har subscribet eller har været inde på Matchmuse og set videoerne, så ved I sikkert godt, hvad det er. Til dem, der ikke ved det, så var det en gammel kanal, men sammen med en af mine venner, som hedder Anders. I kender sikkert ham. Og så vil vi bare lige lave den her video. Tobi, står jeg igennem døren nu? Ej ja. Skal jeg redde dig? Prøv du lige at gøre det. Hvad? Prøv at stille dig her i midten af døren, og så luk den. Ej, ja, du står igennem døren. Nice. De? Også bare skulle gå igennem døren. Eller kende det. Nå, men så det her, det er vores... Eller, hvorfor siger jeg vores hele tiden? Min nye kanal. Hvorfor sådan lidt der er lige lavet sådan en ny skin. Ui. Vi snakker dam. Du. Men så har vi lavet den her. Det er så nok det hele, som jeg skulle sige. Jeg kommer måske nok til at lave for det meste speedbuild videoer, fordi jeg har lige fundet ud af, hvordan man gør. Så tjek dem ud, dem jeg laver. Like, subscribe, smid en comment om hvis jeg skal lave, hvad jeg skal bygge i sådan en speedbuild. Så skal jeg nok gøre det, hvis jeg kan. Og så vil jeg nok besvare os. Måske laver jeg også arsmis og sådan noget. Men like og subscribe, smid en comment. Og så